Matchende spørgsmål er som udgangspunkt meget fleksible, forstået på den måde, at du kan have en lang liste med objekter, som du kan få studerende til at matche sammen. I denne video vil du lære at oprette et matchende spørgsmål med interaktive elementer. Vi starter med at finde vores quiz og komme ind i den. Fordi der allerede findes spørgsmål i quizzen, ser vi nu en knap, som hedder Prøv se quizzen. Hvis du vil tilføje et spørgsmål, er du derfor nødt til at finde Rediger quiz i quiz-administrationen. Herfra kan du klikke på Tilføj et spørgsmål og finde matchende spørgsmål. Igen skal du navngive spørgsmålet og beskrive det i feltet Spørgsmålstekst. Her vil jeg bede de studerende om at matche lydklip med en teoretisk forklaring på en ledelsesstil med det rigtige navn. Jeg lader spørgsmålets pointværdi forbi 1 og gå videre uden at skrive en generel feedback. Jeg markerer bland, sådan at objekterne, som skal matches i hver kolonne, blandes hver gang en studerende åbner spørgsmålet. I den følgende sektion er det tid til at skrive dine spørgsmål. Det bygges sådan op, at du skriver spørgsmålet og giver det korrekte svar efterfølgende. For denne spørgsmålstype skal du angive minimum 2 spørgsmål og minimum 3 svar at vælge imellem. For at gøre quizzen mere interaktiv, vil jeg i stedet for tekst indsætte lydklip i spørgsmålsfelterne. Jeg klikker på filmrulle-ikonet. Gennem filvælgeren når jeg frem til mine private filer, hvor jeg har uploadet 3 lydfiler. Jeg vælger den første og giver den et andet navn, så jeg ikke afslører det rigtige svar, og klikker på Vælg denne fil og dernæst Indsæt. Tænk ikke over, at du kun kan se et link nu. Systemet vil automatisk lave det om til en spilbar lydfil, når spørgsmålet er endelig oprettet. Nedenunder giver jeg det rigtige svar. Jeg gentager processen ved spørgsmål 2 og 3. Jeg kan vælge at stoppe her. Men jeg synes, at det kunne være godt at tilføje endnu et svar for at gøre quizzen en smule sværere. Jeg klikker på Blanks for 3 more questions og får 3 nye felter ind. I spørgsmål 4 undlader jeg at udfylde første felt, men skriver blot et svar ind. På den måde har jeg 3 spørgsmål, men 4 mulige svar. Felterne Samlet feedback, Indstillinger for flere forsøg og Tags er mage til dem fra andre spørgsmålstyper, og jeg vil pt. Lade dem være, som de er. Jeg klikker på Gem og ser, at spørgsmålet er oprettet som en del af quizzen. Hvis jeg vil se, hvordan det ser ud, klikker jeg blot på loop-ikonet. Her kan jeg se lydfilerne i venstre kolonne, som jeg kan afspille ved at trykke på Play og matche dem med svarmulighederne i drop-down-menuerne i højre side.